Jeg hedder Lars Løver Christensen. Jeg kommer her i Nørresundby Samfund. Og det mest tydelige for mig her i vores samfund er, at vi har et lille samfund, hvor der er ungt, hvor der er plads til sociale og plads til at starte ud. Simpelthen for det blandet, så vi får både det rigtige personlige plan og vores tro på, hvordan vi har det ud, hvordan vores forhold til det er, og hvordan vi lever det ud i vores hverdag. Hvordan vi får en overbud, der vi står i enkelte situationer og enkelte tidspunkter, og de ting har med i vores hverdag, i vores liv, som en grundlæggende for vores liv, vores tro på. Det er rigtig vigtigt for mig. Det betyder faktisk stor betydning for, hvordan jeg lever, og hvordan jeg har det i min hverdag. Hvordan vil du karakterisere Nørresundby Innovation? Hvordan vil du karakterisere Nørresundby Innovation? Det er et ungt samfund, masser af børn, en god stemning, godt sammenhold. Vi forsøger hele tiden at tage omsorg for hinanden. Den opbakning og den hjælp, som vi bruger for i svære tider. Vi har nogle gange haft en forældre, som søger at løse på måde. Vi har et godt opland til at bakke omkring de ting, vi gør. De ting, som er svært her i livet, har vi gode folk til at snakke om det, og få det rigtige vejledning. Følge, hvad siger Bibelen omkring det her, og hvordan er det at leve som kristen på den måde her.